høj lyd, og masser af røg i hånden. Sådan. Så var han lige ved at bruge det til tøj, chefmekanikeren. Jeg tænker, han har haft lige lovligt meget vent i snuden på et tidspunkt. Det er en kraftig med hjulstilling, han har der. Ja, men endnu med, han har regnet på, det der det er den helt optimale hjulstilling. Okay, ved du hvad TLM står for? Er det det, vi kalder, man, man sidder i en god stilling? Det der står over sinekølen, står for tændende larmende maskine. Det må vi sige. Så er man bare væk.